omstændige kørefædre den her gang. Ja, og som det er tydeligt at se, så støv det allerede rigtig meget, og kvart nogle timer lige op og glemme vores græs. Og det skal de have tak for hjælpen. Det var da flink gjort. Bidags nummer 53, ikke er bedst fra starten kan komme. Der sætter jeg en gang i klasse 4 auto. Ja, der var lige lidt action der i svinget, de kunne ikke lide dem. Ja, nej, men det er jo fint nok. Jeg tror, at Leif Lidsen han skal til at køre noget drifting, for det så da rigtig fint ud, når han blev skubbet rundt af Leif der. Nummer 53, som kører en komfortabel stille og rolig sejr hjælp til nu til. Det er tit det, der sker, når man blander klasserne, fordi så får man de langsomme og de hurtige bil til at køre sammen. Den svageste af dem ligger på Tavrens første plads, det kan man jo så tænke over. Fra Green Devil, den lyder, kan jeg høre, da forhjulene peger i hver sin retning, og den lyder ikke for godt, og nu bliver den også sendt op på volden, kan jeg se. Nummer 50 og 56. Det ser rigtig fint ud. Det ser ud som om, at Leif Jensen er godt på. Åh, det blev Ken Knudsen, der tager en komfortabel sejr hjem her. Og der kæmper stadigvæk her i sidste sving mellem Leif og Ole, og det tog Leif Lysen lige med fordel her. Og Leif Jensen, han får lige skubt det her. Det er lige lavet. Og start og team. Og det ser ud som om, at den har fået det varmt. Det ser ud som om, Leif Jensens bil har fået det varmt af det der lejeri der. Ole, han får så